and gentlemen, the Daredevil Mikkel. Har du præsenteret? Okay. Jamen, stupid idiot on the winter. Running over a lake. Cold. Det gik så meget godt. Det var kun... Jeg tager lige modsat. Det gik rigtig godt nu. Igen. We're going home. Okay. Fuck. That's annoying. Det er koldt. Det er vådt. Skål. Kigger du bare den igen.